I denne video vil jeg fortælle lidt om transitions eller overgangseffekter i Adobe Premiere Pro. Transitions er effekter, der ligger i overgangen fra det ene klip til det andet. Oftest har man blot et rent klip, altså et bestemt sted i sekvensen, skiftes der direkte fra et klip til et andet, som her, hvor der klippes direkte fra trappen til bilen. I overgangen mellem to klip er det muligt at lægge alle mulige forskellige slags effekter. Den mest benyttede overgangseffekt kaldes Cross Dissolve, hvor et nyt klip langsomt overtager det gamle. Hvis du stiller dig lige mellem de to klip her og højreklikker på musen, kan du vælge Apply Default Transition. Vælger du det, lægger Adobe den transition-effekt mellem klippet, der er valgt som default, det vil sige som udgangspunkt. Det er netop Cross Dissolve, medmindre du aktivt har ændret det. Det har jeg ikke, så jeg højreklikker og vælger Apply Default Transition. Nu kan du se, at der kom et lille transition-effekt-symbol her mellem klippene. Og afspiller du sekvensen, kan du se resultatet af effekten. Vil du gerne have en hurtigere eller langsommere overgang, kan du blot gribe fat i effekten her og gøre den kortere eller længere. Endelig kan du fjerne effekten igen ved at markere den og trykke på Delete. Lægger du effekten i slutningen af et klip, vil billedet fade til sort. Du kan også godt lægge en effekt på lyden, så vil lyden fade, altså automatisk dæmpes. Der findes mange andre videotransitions, og du kan finde dem alle her under fanbladet Effects og i mappen Video Transition. Heroppe ligger i øvrigt alle lydtransitions. Men tilbage til video. Åbnes mappen, kan du se, at der ligger en masse undermapper, der alle indeholder alle mulige effekt transitions. For eksempel kan jeg gå i mappen 3D Motion og tage hvad skal jeg tage? For eksempel Sample Away. Jeg tager fat i effekten, trækker den over på min tidslinje, slipper, kan eventuelt gøre den lidt længere og kan se resultatet. Læg mærke til, at der kommer en rød farve her. Det betyder, at Adobe kan have lidt svært ved at vise filmen, uden at den hakker, fordi effekten er så kompliceret. Derfor kan du rendere effekten ved at gå i menuen Sequence og vælge Render Selection. Nu gemmer Adobe en lille beregning af, hvordan effekten skal vises. Har den på forhånd lavet den beregning, er risikoen for, at indslaget hakker eller eventuelt går helt i stå under afspilningen meget mindre. Du kan også se, at farven her har skiftet fra rød til grøn. Men i samme øjeblik, jeg ændrer noget ved effekten, for eksempel gør den længere, skifter farven igen til rød, og jeg skal rendere på ny.